Vi er en lille gruppe af psykonauter, som er taget ud i skoven for at lave en ceremoni sammen. Vi har alle god erfaring i at udforske den indre bevidsthedstilstand gennem brug af forskellige psykedeliske stoffer. Og i aften har vi tænkt os at ryge DMT, eller N,N, dimethyltryptamin, som kan udløse en af de kraftigste psykedeliske oplevelser, man kender. Selve trippet varer typisk ikke mere end 10 minutter, men den indre oplevelse af tiden kan godt strække sig ud i det uendelige. Der hvor almindeligt rum og tid bryder sammen, og man er i det evige nu. Rummet for ceremonien er denne labo. Det er et samisk spidstelt, hvor der kan være bål i midten, lidt ligesom i en tipi. Vi har taget laboen med og fundet et godt og egnet sted, hvor vi kan være helt uforstyrrede. Det er vigtigt, at der ikke kommer nogen udefra og forstyrrer, når man skal tage på så dyb en rejse. DMT findes i forskellige planter, blandt andet i træet Mimosa hostilis, som gror i Brasilien. DMT ekstraheres fra træets rodbark, som man høster, og de oprensede krystaller kan ryges eller vaporiseres på en speciel slags pibe, som er indrettet til formålet. Piben bliver kun så varm, at krystallerne fordamper, og dermed kan man inhalere DMT'en. DMT findes naturligt i vores nervesystem i små mængder, og man mener, at den bliver produceret i pinealkirtlen, der sidder dybt inde i hjernen. DMT udskilles blandt andet, når vi sover og når vi mediterer dybt. Det er også blevet foreslået, at DMT udskilles i større mængder lige før døden, og at dette kan have betydning for de førdødsoplevelser, der er blevet berettet af folk, der er kommet tilbage. Vi ved, at mennesker har brugt DMT fra planter i mange tusind år. I Sydamerika laver man den hellige bryg ayahuasca, som både indeholder DMT og et enzymhæmmende stof, en såkaldt monoaminoxidasehæmmer, som hæmmer det enzym i maven og i nervesystemet, som normalt nedbryder DMT. Dette er grunden til, at man kun oplever et trip i 10 minutter, når man ryger det, fordi monoaminoxidasen nedbryder det så hurtigt. Men når man drikker ayahuasca, kan man trippe i mange timer, fordi enzymet er sat ud af funktion for en tid, og DMT'en kan derfor passere uhindret over i blodet fra maven. Ayahuasca produceres over en hel dag, hvor man koger 2 urter sammen, og til sidst koges væsken ind til et koncentreret, bittert afkog. Det er vigtigt, at man holder en speciel diæt, når man drikker ayahuasca, fordi det enzym, man sætter ud af funktion, også nedbryder andre dele af vores kost. Blandt andet skal man holde sig fra kød og lagrede fødevarer. Den første af os skal til at ryge. Vi har lavet den regel, at den, der ryger, suverænt må bestemme, hvad der skal spilles. Om det er et nummer på anlægget, man vil rejse på, eller om man vil have, at vi andre skal tromme til, det må man selv om. Det kan også være, at man ønsker, at der bare er stillhed. Denne pige vil gerne rejse på et nummer af Carbon Based Lifeform. Du er ikke på? Hun har ikke fået røg nok, så hun prøver at ryge noget mere igen. Kommer ikke igen. Du kan godt mærke lidt.
Han siger, det er bedst at ryge det hele på én gang, eller meget hurtigt efter hinanden, så man får det ind inden for et halvt minut. Ellers så når enzymerne at gå i gang med at nedbryde DMT'en, og man får slet ikke så stor en oplevelse. Det lyder dog til, at hun har fået gennembrud nu. Hun fortalte senere, at hun oplevede at blive åbnet fuldstændigt og taget op af en masse højere væsener, som viste hende alt muligt om, hvordan denne verden hænger sammen. Det er dog svært at sætte egentlige ord på oplevelsen, da det hele foregår uden for den almindelige opfattelse af rum og tid. Der var så mange informationer, hvis man bare... Så er det den næstes tur. Han har valgt at lade sig tromme på vej af vores trommer, og jeg forbereder ham med at rense ham med Palo Santo, en røgelse, som er god til denne slags ceremonier. Kameraet ligger desværre fast, fordi alle skal have hænderne fri til at tromme, så vi kan ikke se, at han ryger her. Han lægger sig ned efter kun et hiv og holder vejret for en stund. Vil du have mere? Jeg spørger altid, om folk vil have mere, for at få så meget i dem som muligt, inden tiden løber ud, og det ikke nytter at ryge mere. Nu har han fået 2 hiv på piben og begynder at flyde afsted.
Jeg ringede senere til ham og spurgte ham om, hvad han havde oplevet. Da vi røg første gang, der var det sådan lidt præget af nervøsitet, fordi det var et år siden, jeg havde gjort det, og jeg kunne godt huske det der med, at det peakede så hurtigt. At det var sådan en stor fornemmelse at ligesom skulle til at i gang med. Så på min første røg, der var det som om, at der fik jeg bare vist en lille smule, fordi jeg lå og sådan holdt fast i mig selv og virkeligheden, og ikke lod mig svæve så langt ud. Hvor i anden røg, jamen der var jeg rolig og tryg og sugede bare igennem og kom ud på den helt store, flotte rundvisning der. Det var smukt. Jeg kunne mærke, at jeg var lidt nervøs, fordi jeg ikke havde gjort det siden sidste sommer, så min krop skulle sådan lige... nej, alt det der overvældende noget. Og så kom der bare sådan en stor jordisk hånd, og bare lagde sig. Virkelig dejligt. Det er et godt sted her. Og så løftede den så igen, da jeg slappede af. Og så var jeg bare derude, og derude, der behøver man ikke trække vejret. Der er man bare. Lever energi og mønstre, lys, kærlighed. Det visuelle var meget sådan som blæksprudte arme, der sådan bare cirklede over mig, der bare blev til flere arme, og det var bare dryppede bare visdom og kærlighed, og det er okay, og det var i takt til musikken, og så havde jeg lyst til at blive derude. Men så fik jeg sådan nogle muskelspændinger i lårene, sådan citrende bare, for lige at minde mig om, at hey, du er i dit hylster hos dit hylster ligger og venter på dig. Det var okay. Det var en stor musikalsk oplevelse på en eller anden sjov måde. Så blev det meget sådan energiagtigt også. Den der måde, vi sådan kunne gå ind på den der helt sådan frekvens, lige hvordan at syngeskolen lå på trommerne, og sådan skete nogle sjove ting der. Og så kom der de der sange, som jeg sådan, var sådan lidt undrende over. Det er sjovt, ikke? Det er som om, at der bliver taget fuldstændig hånd om en. Når man er på DMT. Men der var virkelig sådan en stor jordisk hånd, som om det bare var planeten Jorden, der bare sådan, hey, roligt, det er en af mine urter, jeg har styr på det. Slap nu af. Er du rolig nu? Ja, jeg er rolig nu. Okay. Og så slap den bare sådan stille og roligt igen. Var det dejligt med det ekstra hoved? Jeg skulle lige have mere. Jeg tror ikke, det havde været fint nok. Det havde været fint nok, men tag nummer 2 var også ligesom tillid, og ja, det er klar. Det kan godt være 1 var nok, men 2 er også godt. Du 2 vi jo. Den næste, som skal ryge, vil også have trommer til sin rejse.
gør røgelsen klar ved at tænde den med en brændende gren fra bålet. Jeg giver ham piben og hjælper ham med at styre lighteren. Man skal bruge en stormlighter til at varme kanten op i den øverste kugle på piben. Så trænger varmen ned til det lille kammer, hvor DMT-krystallerne ligger. Man suger langsomt ind ved simpelthen at trække vejret igennem piben. Så holder man vejret i et godt stykke tid, inden man blæser ud for at tage det næste sug. Han tager 3 sug fra piben og lægger sig nu ned og flyder langsomt ud. Ligesom sådan nogle slanger, eller slangeagtige former, der gik ind i hinanden. Og det var en helt klar oplevelse, at det var både noget mekanisk, men også noget organisk. Der er en, der hedder H.R. Geiger, som har malet nogle malerier, som kunne minde om det der, jeg oplevede. Det var meget, meget specielt, må jeg sige. Men det var ikke noget, der kunne separeres fra hinanden. Det der er organisk, det her mekanisk. Nej, det var ligesom en hybrid af de ting. Var du så sådan helt væk, eller hvordan oplevede du dig selv i det? Ja, altså jeg var inde i selve oplevelsen. Det var ikke som om, at jeg havde at det var bare noget, jeg iagttog. Jeg var en del af det. Jeg smeltede ind i det. Ja. Så jeg havde ikke nogen jeg-følelse eller noget som en iagttager på den måde.
det var meget stille og roligt. Jeg var ikke bange eller noget. Det var en fin oplevelse, synes jeg. Der var ikke noget skræmmende ved det overhovedet. Slet ikke. Men det var så også den form, vi gjorde det i, at den var blandt trygge mennesker i gode omgivelser. Det er man for fedt, mand. Merci beaucoup. Det var fandme lækkert for sjoveren også. Og det var godt. Kæft, mand. Men underligt, jeg har oplevet de der, ikke nogle arme, men ligesom nogle, ja, noget organisk, mekanisk, der ligesom gik ind. Meget specielt. Og så nogle masser af mønstre. Virkelige mønstre på kryds og tværs, ikke? Ja. Men det der slanger, det var ikke slanger, men den der bevægelse. Sådan er det nærmest, ja. Med både noget mekanisk, men også noget organisk. Det var ret vildt. Det var også meget blidt, synes jeg. På en god måde. Kraftig og blidt på en måde, ikke? Men det var nok også trommerne, der gjorde det. At der var sådan dejligt tæppet. Kæft, mand. Ja, det er altså virkelig... Det er fandme noget, der rykker der. Efter den oplevelse, en iver efter at finde ud af, hvad det var, jeg oplevede. Og det er så underligt, for det er utroligt svært at gengive den oplevelse. Det var ligesom nogle runde cirkler, ligesom en pibe, der i starten dannede de her mønstre. Og der var nogle geometriske mønstre inde i de her runde former. Og det var helt... Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det var helt vildt. Altså, jeg sad jo også der helt holdt op, ikke? Altså, det var hensides ords beskrivelser, altså. Og jeg havde helt klart den oplevelse af, at det var nogen, der viste mig noget. Det vil sige, det var nogle væsener, der viste mig det her. Så det var helt trygt, det der blev vist mig. Fordi der blev ikke vist mig noget, jeg ikke kunne tåle. Men det var helt klar oplevelse, at det var nogle væsener, der indgav mig de her oplevelser. Så vil jeg jo så gerne finde ud af, hvad var det for nogle væsener, og hvad var det, de viste mig. Fordi det var så spektakulært. Altså helt... jeg har aldrig oplevet noget lignende, altså. Det har jeg virkelig. Så er turen endelig kommet til mig, og jeg forbereder mig ved at rense mig med røgen fra Palo Santo.
Jeg er en smule anspændt. Jeg har været den, der har koncentreret mig om at lave alt det praktiske med at afveje DMT'en for de andre og håndtere kameraer. Så nu hvor det er min tur, skal jeg ligesom finde ind til mig selv. Jeg får hjælp til at holde piben. Det er vigtigt, når man ryger DMT, at der er en, som kan holde ilden, så man ikke kommer til at tabe den ned i dynen. Jeg tager det sidste sug, mens jeg ligger helt ned. Jeg har svært ved at bryde igennem. Mit første trip her rummer en vassebom på vejen. Og tanken om, at kameraet står og filmer mig, bliver ved med at vende tilbage. Her beder jeg om at få slukket for kameraet. Grunden til, at jeg ville have slukket for kameraet, har jeg senere tænkt, var fordi jeg havde svært ved at slippe ind i trippet, fordi jeg hele tiden tænkte på, at det stod og filmede mig. Normalt, når man tripper, så forsvinder man lidt ud af den almindelige tidsfornemmelse. Og det, at der er et kamera, der skildrer hele tiden og hele forløbet, det blev som en irriterende tvangstanke for mig, som jeg ikke kunne holde ud. Derfor blev jeg nødt til at få det slukket. Næste rygerunde, som vi foretog, var uden kamera for os alle sammen. Og her blev trippene meget stærkere. Jeg havde efterfølgende en snak med en af dem, der var med på trippet, om hvad det var for en oplevelse, jeg havde haft på min anden rygerunde. Men det var, det var godt nok vildt. Altså anden gang, der havde jeg jo, der
havde jeg ligesom forberedt mig selv, hvor jeg tænkte, nu skal jeg ikke bare ryge det, og så sådan ryge ud i det, uden at ligesom have forberedt mig. Så der besluttede jeg mig for mig selv, at jeg ville lave det her formål med trippet, at jeg ville vende min opmærksomhed ind mod min egen eksistens. Ja. Altså en selvreference med opmærksomheden. En klassisk meditationsteknik, hvor man ryger ind i tomheden på den måde. Og den sad jeg lige og mærkede inden, og så røg jeg, og så var det ligesom om, at jeg sad der i skrædderstilling, og så begynder det bare at vælte ned med energi fra mit kronechakra, i sådan en puls, som om at det bliver loaded med højkomprimerede, krypterede informationspakker af energi, der bare sådan tonser ned igennem mit kronechakra. Og jeg kan mærke, at det går ned igennem hele mit system, og det er sådan altså meget voldsomt, fysisk voldsomt for mig. Ja. Så jeg bliver oppe, jeg bliver i meditationsstillingen så længe jeg kan, og så til sidst så beslutter jeg mig for, at nu kan jeg ikke klare mere, og så lægger jeg mig ned. Og så er det ligesom om, at den der stråle, jeg sidder under, som det virkelig føles som, den ophører. Ja. Fordi jeg afbryder den ved at lægge mig ned. Mm-hmm. Trækker mit kronechakra ud af den strøm. Ja. Og så er det ligesom, nu er jeg blevet fyldt, som om, at der var nogle væsener udefra, som skulle skynde sig og proppe så meget ind i mig som muligt. Ja. Nu var jeg åben. Ja. Og i det øjeblik, jeg så lægger mig ned, så flyder det ud som sådan et som sådan en lykkefølelse af de her væsener, at nu er vi kommet så langt med hende, og nu folder vi os ud. Ja. Og der, hvor de så folder sig ud, det er netop i selvreferencen, i min egen opmærksomhed, min egen eksistens folder trippet sig ud, som om, at jeg går ind i en fraktal, som er mig. Altså centrum er selve min egen opmærksomhed, som eksploderer i et psykedelisk inferno. Mm. Og altså bogstaveligt talt, så følte jeg mig som en atombombe. Og det var ret voldsomt, og derfor så har du hørt mig. Jo, fordi den var svær at være stille i, ikke? Jeg kunne godt mærke, at det var meget voldsomt for dig. Og det der så skete, var, at de her væsener der ligesom undervejs beroligede mig. Sådan en, du kan godt. Og samtidig var de mig. Altså, de springer ud af mig, men de er også den omkringliggende verden. Ja. Og jeg går så længere og længere ind, og altså, det er ligesom at blive væk i sig selv. Så på et tidspunkt blev jeg også lidt bange for, at synke så dybt ind i mig, at jeg ikke var i verden mere. Ja. Altså sådan, så ligesom forsvinde. Og så kom der den her oplevelse af déjà vu, hvor jeg også kommenterede, det her har jeg været før. Og alt hvad jeg oplevede i det her trip blev til déjà vu, fordi at tiden holdt op. Tiden, som vi kender den i rumtid, ophørt fuldstændig. Så al hukommelse blev til nu. Og deraf havde jeg den her følelse af déjà vu. Og det interessante ved det sted, nu kan jeg sådan se, altså fik jeg videre af jer bagefter, at jeg havde været væk i 10 minutter. Det interessante var, at jeg var ikke væk i 10 minutter, jeg var væk i evigheder. Ja. Og jeg var præcis det samme sted, som jeg har været på mange trip. Men som jeg aldrig husker, før jeg er der igen. Så husker jeg, når jeg er her har jeg jo været før. Og jeg elsker den følelse, samtidig med, at den også er i sin natur grænseoverskridende. Den er næsten uudholdelig, fordi man ved så meget der. Men en utrolig lykke at have gensyn med al den viden og al den erkendelse, som man ikke kan få med hjem, men som man bare kan nyde, mens man er der, og sige, altså bare nyde sin eksistens der, nyde at verden er, som den er. Det er fantastisk. Og det var der, hvor
at jeg så begyndte at åbne øjnene lidt og kiggede på jer. Ja. Og spurgte om I... Nej, jeg spurgte først, er I her? Og så svarede I, ja, vi er. Og så kiggede jeg på jer, og så var I omgivet af det her fantastiske lys, hvor jeg bare kunne mærke, at vi er her alle sammen. Og der var det, jeg tænkte, nogen af os har røget for at være her. Jeg havde den der bagvedtanke hele tiden. Ja. Hvem er det, der har røget? Jeg kunne ikke huske, om det var mig, der havde trippet. Jeg havde sådan en... Nogen af os er på trip her. Ja. Men til sidst, så gik det, så måtte jeg endelig tage den helt ind og sige, okay, det var nok mig, der har røget. Det er nok mit trip siden, at det er mig, der har den her oplevelse. Ja. Men det var en ret vild erkendelse. Ja. Det lyder selvfølgelig logisk nok set i bagspejlet, men der var det sådan en... Wow. Ja. Altså, dette er trippet. Ja. Det er ret vildt.